slår den første gang, det er rigtig godt. Og så tror jeg, der bliver dømt straffespark. Morten Duncan Rasmussen får straffespark begået helt inde omkring det lille felt. Jeg ved ikke, om han får et skub i ryggen. Nej, jeg er ikke i tvivl om, at han har fat i trøjen på ham med den polske forsvar. Jeg tror også, at Duncan har fat i hans trøje. Men lad os se det i langsomt her. Han har i hvert fald fat i trøjen på ham. Ja, det har Duncan også på ham. Ja, det er ikke... nej, jeg synes ikke, det er et kæmpe straffespark, som Præsidenten sagt. Og bringe Farnerud lidt ud af fatning. 25-årige Alexander Farnerud er klar. Og gør det meget, meget sikkert. Udligner til 1-1 for Brøndby, og det er selvfølgelig udover det er noget, der i stedet kommer stor jubel her på Brøndby Stadion blandt de 6-7.000 Brøndby-fans, jamen så er det meget, meget vigtigt. Og det er endnu vigtigere, at de kommer op nu og får en scoring yderligere. Ja, og det er meget fortjent også, altså. At der så skulle den største